Jeg vil forklare lidt om, hvordan man opretter templates eller skabeloner. Jeg tager udgangspunkt i en eksisterende skabelon, så jeg siger New, og så vælger jeg den, der hedder Drawing. Man har som default Part, Assembly og Drawing. Jeg har så oprettet nogle flere her, men jeg tager udgangspunkt i Drawing og siger OK, og vælger et A3-format. Så det første, jeg gør, det er, at jeg højreklikker lige og siger Properties, og så vælger jeg First Angle og siger OK. Så går jeg herop, og under System Options, det er egentlig den grundlæggende opsætning af SolidWorks, det vil sige, det er ting, der gælder for alle tegninger, ikke bare den template, jeg er ved at oprette lige nu. Der går jeg lige under Colors, og så finder jeg Dimension, Non-Imported Driven. Den står som default til grå. Jeg har allerede rettet den til sort, men der siger man lige Edit, og så vælger man sort. Så får man sort linje, når man sætter dimensioner på. Her kan jeg også se File Location, hvor mine templates de er gemt hen på min computer. Det er en map, som SolidWorks har oprettet automatisk. Under Document Properties, der styrer jeg det enkelte dokument, opsætningen af det enkelte dokument, og det er de ændringer, jeg vil have ind på min skabelon. Der kan jeg for eksempel under Dimensions, der kan jeg vælge, hvor mange decimaler jeg vil have. Der sætter jeg den til 1, og jeg har mulighed for egentlig at vælge mange forskellige ting her. Units kan jeg også sikre mig, at den står i millimeter, gram og seconds. Jeg kan gå under Image Quality, og så kan jeg rette den lidt højere op. Den står ret lavt som default, det sker der ikke noget ved. Medmindre man har en meget langsom computer. Og der kan jeg indstille mange ting her, indtil jeg får den skabelon, jeg gerne vil have. Så siger jeg okay. Og typisk vil jeg også lave nogle indstillinger i mit tegningshoved hernede. Det forklarer jeg på en anden film. Når jeg vil gemme den som en template, så siger jeg bare save as. Og så herunder så vælger jeg drawing template. Og nu vælger jeg så at overskrive den, der hedder test. Eller så kan man bare give den et navn og så sige save. Og det betyder, at næste gang, når jeg åbner her, så vil jeg have den tilgængelige her, altså den, der hedder test, og siger jeg okay til det. Og det er så den template, jeg lige har oprettet. Hvis jeg prøver at gå under Properties og Dimensions, så kan jeg se, at jeg har også et decimal her. Så alle de ændringer, jeg har lavet, de er gemt i den her skabelon, og den er også first angle nu, som den skal være. Så det er meget nemt at gøre.